Det kan vi høre. Jeg kom gående herude med min hund, og så løb hunden bare over. Jeg ved ikke, om det er fordi, den er lukket, eller hvorfor. Er det sådan, at du kender livet? Nej, jeg har aldrig set det før. Hvad har du fundet ud af indtil videre? Jeg har identificeret hende som Susanne Koch Nielsen. Hun var 16 år, og dødsårsagen er kvælning, som I kan se her, og hendes tungeben er brækket. Er der andre skader? Ja, hun har nogle små skader, men de er helet, og det tyder på, at hun faldt af en cykel. Vi kondolerer over tabet af jeres datter. Men vi bliver desværre nødt til at stille nogle spørgsmål. Læg mærke til noget anderledes eller bemærkelsesværdigt ved hende. Nej, alt det var, som det plejede at være. Altså, vi tror, hun tog for at møde Lennart den her dag. Lennart? Hvem er Lennart? Altså, det var hendes kæreste. Lennart. Ikke? Lennart. Vi har desværre lige en dårlig nyhed, inden vi starter. Susanne er desværre afgået på døden. Men ja, hvordan var dit forhold til Susanne? Vi var gode venner. Vi kendte hinanden igennem Anita. Anita, altså din kæreste? Ja. Hvad siger hun til, at I er så gode venner? Hun siger ikke rigtig noget til det. Jeg burde nok ikke sige det her til hende, men vi var faktisk begyndt at blive mere venner. Okay, det vil vi undersøge nærmere. Bæk? Anita. Hedegaard? Anita. Ja, altså som du nok har hørt, så er Susanne jo død. Men vi er desværre lige nødt til at stille dig nogle spørgsmål. Hvordan var dit og Susannes forhold? Mig og Susannes forhold var meget godt. Vi var meget tætte, vi var bedste veninder. Ja, altså vi har lige snakket med Lennart. Vidste du godt, at Susanne og Lennart havde en affære? Jeg vidste det ikke, men jeg havde det på en fornemmelse. De var meget gode venner, og de tilbragte meget af deres tid sammen, så jeg havde det i tankerne. Hvordan har du det med, at de nu har en affære? Altså, jeg har det ikke særlig godt med det. Men det er jo det, der sker i livet. Man kan ikke gøre noget ved det. Så du er faktisk overhovedet ikke rigtig vred over, at de havde en affære? Selvfølgelig er jeg vred, men ikke meget voldsomt. Men det er lidt svært at vred på sin bedste veninde.